Hej, mit navn er Patrick Spiegelberg, og jeg er idémanden bag Horror Drive-Thru. Vanen tro, så skal vi have lavet årets teaser, og i år har vi valgt at lave den som en prank. Det har vi gjort for at se, om vores intetanende gæster kan kende forskel på virkelighed og fantasi. Alt de ved, det er, at de skal køre cirka 30 meter i en bil, og det vi så måske har glemt at fortælle dem, det er, at de skal møde alle vores monstre. Det må man ikke. Det må man ikke. Var det sjovt? Nej! Ja, der var lidt ekstra end bare køre. Det glemte jeg måske at sige. Jeg var overhovedet ikke forberedt på det der. Det virkede meget godt. Mit hjerte, det sidder helt op i halsen. Jeg tror, jeg får Marit det næste. Det var virkelig godt lavet. Ja. Skulle jeg have fået lyst til at køre en tur på grænsen mellem virkelighed og fantasi, så kan I finde jeres billetter inde på www.horrordrivethru.dk. Det vil sige tør.